skal samme drikke øl. Skal samme drikke øl. Selvfølgelig kan han det. Ja, det kan han ikke lige nu. Han drikker ikke en skid. Nå, vi skal lige se en lille fodboldskamp fra VM 1998. Den står mellem Argentina og Holland. Det er kvartfinalen. Så hudt jeg visker. Det var efter, at Argentina havde slået England, den famøse David Beckham-kamp i 8. dels. Jeg kan ikke huske, hvem det var, Holland de vandt over, men nice, at den, der har lavet den her YouTube-video, lige kører en startopstilling ind på den. Det må jeg opfordre til alle andre, der laver sådan sammendrag i øvrigt, nice, at de lige sætter en startopstilling på. Så skal vi lige tage den. Carlos Roa. Jeg vil hellere tage den med hjemmeholdet først. Det er så ikke hjemmeholdet i den forstand, det var i Frankrig, slutrunden foregik. Men der har vi Edwin van der Sar. Er han i Ajax på daværende tidspunkt, eller er han i Juve, det kan jeg ikke huske. Har vi et stærkt hold, Holland. Michael Reis, jeg mener, jeg har holdt med Holland den der slutrund. Det bliver nummer 3 eller sådan noget. Der har vi Michael Reisiger på højre bakken. Ved siden af ham, Jaap Stam, Frank de Boer og Arthur Nummer. Stærk. Det vil sige, venstresiden er ikke så god som... Det vil sige, Reisiger er gode spillere. Frank de Boer overvurderet. Stam, fantastisk. En af de bedste midterforsvarer i min tid. Arthur Nummer, jeg husker ham også som værende en ret dygtig bak. Han spillede PSV det meste af sin karriere, som vi der husker. Jeg mener ikke, han kom til nogle rigtig kæmpe klubber. Så har vi dem til midt. Jeg var helt vild med Wim Jonk. Han var også i PSV, men han var også i Sheffield Wednesday. Det var sådan lidt atypisk af en dygtig hollandsk landsholdsspiller. Han tog til sådan en mindre Premier League-klub, Sheffield Wednesday. Det samme gjorde han jo Attilio Lombardo til Crystal Palace i sin tid. Så har vi Ronald de Boer. Jeg tror, Jung og Cocu og David ligger inde på midten. Eller hvad? Ja, David på venstre midt. Det må han så gøre. Ronald de Boer på højre. Philippe Cocu. Det er sådan lidt, jeg synes også, at David har lidt overvurderet, faktisk. Men det er sådan, ikke verdens stærkeste midtbane, det må vi. Tænker jeg, at angrebet er stærkt. Dennis Bergkamp og Kluivert, det føles ikke meget bedre. Så har vi Argentina, Carlos Roa, Alaya, Chamot og Sensini. Nestor Sensini og... Men hvem har spillet bak der? Eller har de også kørt tre ned bagved? De tre der, det er en rutineret træbak. Så har de kørt med Almeida og Simeone. Og til... Nej, hvad fanden har de lavet der? De Sanetti, han skal ellers spille en bak eller en vink. Og så har de nok kørt... Hvem er det? Jeg kan ikke engang se, hvem der er... Det er bare til studiet, må det være ham her. Claudio Lopez har nok bare spillet på kanten, så... Zanetti på højre kant, højre bak. Ariel Ortega, han var der store stjerne, og Viron, det er stærkt hold. Nå, men lad os se på billederne, hvad der sker. Kom. Kan han sige... Nå, vi starter. Så har vi Dennis Bergkamp. Skru lige op for jer. Ind til Kluivert. Philippe Cocu. Og Wim Jong på stolpen. Nice. Kæmpe chance. Det har været varmt den dag i... Hvor spiller de mon henne i Frankrig? Er det Marseille eller sådan noget? Det er faktisk godt lige en velodrom. Det der. Tror jeg faktisk, det er. Han rammer han okay, den der Wim Jonk. Og Guus Hiddink på bænken. Og der sidder han Et de Rey. Pas Bas hedder det så på fransk i Holland. Pas Bas. Argentin. De sætter på spillet hollænderne. For start. Bergkamp, klart deres bedste spiller. Åh, det er godt lagt af. Kluivert, ja, der er det målet, ja. Næste Argentina er nede henten. Hvem er det, der ligger den af med hovedet der? Ja.
Han var i sit peak der i Kleivert. Ung og smuk. En Remy. Ligner Remy. Hvem ligger den af? Og det er Ronald de Boer. Casually lifting it past the goalkeeper on his left hand side. Sikkert lagt det ind. I kan lide det derude på lægterne. Hvor har de stået derude med tulipaner og træsko, eller hvad? Og Edgar Davids. Meget ikonisk spiller. Jeg synes, han blev lidt overhypet, Edgar Davids. Fordi man synes, han var så nice, da han var med i de der fede Nike-reklamer. Måske de bedste Nike-reklamer nogensinde, hvor de er imod sådan nogle... Det ligner nogen fra Matrix eller sådan noget, de spiller mod. Der har vi ham, Ortega. Jeg husker, han var skrevet op som næste Maradona. Little did we know, der er 5 år eller 6 år senere, der kom han. Den bedste Maradona, Messi. Arthur Neumann. Han er ekstrem hollandsk ud af ham der, Arthur Neumann. Det er sådan en, der... Man kan godt se ham... På en anden båd i Frankrig kæste igen. Og ved Ron. Der er han ikke kommet til United der, tror jeg. Der er han i Lazio eller Parma. Og han fucking god. Han gik lidt ned i United. Den lille heks. Så er det godt, han havde mange gode år i Boca i slutningen af sin karriere. Godt spillet. Hvad laver de med offside'en der? Tror han, ja. Og Claudio Lopez. Der er han i Valencia dengang, det tror jeg. Der kommer han bare til Stutter. Simeone. Det er fandme... Det er skidt forsvarsspil, det der. De prøver at trække den. De løber han. Det er ikke en svær aflevering, der bliver lagt til ham. Jeg vil lige få den igen. Nej, det er horribelt forsvarsspil, det der. Det må jeg bare sige. Det er ikke godt i dag. Jeg tror ikke, de vil lave sådan en stor fejl i dag. Et så kvalificeret forsvarsspiller. Det kan han bare ikke ind med en, og det skulle meget godt. Han er så meget på røven der, så han kan bare drive udenom, og han falder alligevel. Altså meget ud af balance. Davids. Det er jo med at gå det der, Edgar. Nice look. Der kommer Royston Drenthe, han er jo som snydt ud af næsen på ham. Han har en tæller med et flop. Brother from another mother. Det er, hun kan lide det hende der. Argentineren. Tempoet ser også lavet ud. Og det siger han så også. Holland ser ud til at være det bedste hold. Ja, okay, den rammer han meget godt. Nede af Carlos Roa der. Ikke i verdensklassemål, må man sige. Skal han ikke gøre chancen større der? Det er svagt målmandsspil. Ortega. Reisiger ind og bryder den. Ja, tempoet ser godt nok lavet ud. Det er helt vildt. Det er så også 22 år siden. Et par kropsfinder. Men hvad er Jonk med venstrebenet? Meget bekendt, hvad han holder benet. Hvis den kommer til venstre, så hakker man. Ja, det er rigtigt. Other foot. Gys. Og det er sikkert, det der Reisiger. Pålideligt bakspil. Også en ærlig karriere. Ajax, Barca, hvor var han? Jeg føler aldrig, at han ramte verdensklasseniveauet. Ron. Nice. Det er godt kreativt midtbanen, Ron og Ortega.
Og så har man Almeida og Simeone til at rydde op. Jeg kan godt lide den fordeling. Bare til studiet til at sparke dem ind. Hvor fanden dukker han sig? Frank de Boer, så dukker han sig. Okay. Jeg husker Laudrup en gang ud til, at han syntes, han var lidt nede på de der de Boer-brødre. Han sagde, at de var overhyped. Det var dengang, jeg tror, han spillede sammen med dem i Argentina, eller ikke i Ajax, men han gjorde. En ung Simeone, med, han bevarede det samme temperament, man vil sige, han var også en hård spiller dengang. Han er en hård træner. Passioneret træner. Mesterstykke på Anfield den anden dag. Ush, det er også... Og har vi ham. Når man snakker om Dine, så drypper det sgu på ham. Ej, det er faktisk nært forbi. Det er faktisk en udmærket kvalificeret afslutning. Zanetti. Det er vildt. Der har han sådan været 120 alligevel. Og han spiller bare sådan i 40 år. Bare til gået. God fastbøj. Oj! De bliver testet stængerne i det der opgør. Altså en vaskeægte niger, trods en bomber. Det fås ikke meget mere bomber eller niger end ham der. God fastbøj. Ham og Crespo, det er jo også bare ælen af samme stykke. Ja, det er flot angriberspil. De har Marco Overmars på bænken, eller hvad, i forhold til Ronald de Boer. Får de noget speed ind derude. Venstrekanten. Rys, nice, udtalelsen er rys-hitting. Til at starte med, så er han inde og være aggressiv. Uff, for et hovedstød alligevel. Det er til, hvad man får med Overmars. Får noget meget bedre end Frank de Boer. Kommer godt til værste der. Picture perfect. Af Remy. Der er Hollands fest ude på tilskuerpladserne. Uff, der var tæt på. Der er alligevel mange chancer i den der kamp, vil jeg sige. Jeg husker den ikke så chancerig. Jeg husker den for et moment, og det får vi at se lige før tid. Og det er et smukt moment. Godt snuppet. Det er det altså et godt hak. Den ser han ikke, Fantasar. Har taget nummeren. Han vil gerne give en go. Stærk, Michael. Det er så ikke så godt, det der. Uff. Og de får... Øj, der er to ostemæder, der skal lige ud, der er dommer. Er det Sander Poole? Så er han sur. Hvordan kan han... Åh, det er han får nummer to. Men den er der også. Jeg er jo klokkeklart gult. Han skal så bare, han skulle have håbet, at han skulle have fløjet det først, men det er jo fuldstændig hasarderet. Du spiller en VM-kvartfinale. Du har et gult kort, så gør du det der. Altså, det er jo... Det er jo en dumhed af kolossale størrelse. I manager, der vil han ikke have meget i mentalitet, eller hvad det er for, at man laver sådan nogle dumme ting. Batistuta. Godt forsvarsspil, faktisk. Man får ham afholdt fra at være pågående. Farlig, han er jo pågående der. Stretch the Dutch. Ah, okay. Dennis, Simeone, det gør den bedre. Leo Kahn gør det lidt bedre. Nu er det ligesom om det er Argentina, der har fået overtaget. Jeg har ham. Au. Kan han se, om han filmer det her, eller hvad? Ja.
Den glæder mig til at se i replay. Hvad? Og han giver ham en skalle eller sådan noget. Men filmer han. Han har set med et kraftigt kæbeparti. Og er det der godt dømt. Han laver det alligevel med benet. Det var en teamskrækler, så faldet der. Og han så, ja okay, ah, klok, ej hvor er det dumt. Igen, en dumhed. Jeg vil sige, det er mere dumt end nummerens, men... Ej, det var alligevel, det kunne gøre ondt, den der. Og så er det 10 mod 10. Even Steven. Lopez. Afvist. Jeg har ham. Klasse. Han kan man tryggeligt om hjørner med. Ja, han får et kvalificeret indlæg. Nå, nu kommer der et eller andet godt, kan jeg huske. Og der er 2 minutter tilbage, eller sådan noget, tror jeg. Et æble, der plukker et æble, tager den videre, og lægger den over. Det er simpelthen en af de bedste VM-mål, nogensinde det der. Top 10. Tæmningen. Anden berøring. Og så med ydersiden ligger den over. Det er bare Dennis Bergkamp i en nødskab. Men det er jo for vildt, det der. Så vælger han lige med ydersiden at ligge den over. Og ja, det er kælen. Der er ikke noget at gøre som forholdsspiller der. Det var, altså... Det var fantastisk lavet. Ja, det har jeg set i England før. En baby says og kiver. Hæftig godt lavet det der. Han har en nice hår. Han ligner lidt. Han har den samme hår som Tom Hanks. Det der, der er nogle nudler i panden. Ja, det er en nice match. Så går de videre, så taber de til brasserne, mener jeg, det er i semien. Og det mener også, det er 2-1, og så vinder de bronzekampen, så vidt jeg husker. Over Kroatien. Men ja, det var sgu et dejligt gensyn. For han er også glad. Ronald de Boer.